Hej pige. For at dække, at jeg har manglende inspiration, laver jeg denne video. Og den kommer til at handle om min iPhone, som ser sådan ud. Hvilke apps jeg har på, og hvad de kan og sådan noget. Fordi at det har der været efterspørgsel på. Så det gør vi. Og når man tænder den, ser det sådan ud. Mit baggrundsbillede er mig og min veninde Astrid. Ja. Så låser man op. Og når man har låst op, ser den sådan ud. Som I kan se, har jeg ikke nogen ting her. Jeg synes, det er flottere, når man kan se baggrundsbilledet. Og så har jeg lavet to mapper i bunden. Og så kører jeg hen. Og så har jeg så alle mine ting på side 2. I bunden, der har jeg først min meddelelse her. Fordi jeg sms'er meget. Og i den første mappe, der ligger, der har jeg tv-tid. Fordi at så kan jeg se, hvad der kommer i fjernsynet. Det er svært lidt utydeligt. Ved siden af, der har jeg min mail. Så jeg kan tjekke min mail. Og så har jeg mit kamera og YouTube. Og det er totalt tilfældigt rækkefølge, hvordan de ligger. Men hvis jeg bytter om på dem, så er det sådan helt underligt for mine fingre, for det er vant til at gå hen. Ja. Så har jeg mine fotos, Facebook, Safari og Instagram. Og det er de apps, jeg bruger mest. I mappen ved siden af, der har jeg DMI. Fordi jeg tjekker vejret. Og skulle jeg sige, hvad de der ting kun. Vi går lige tilbage. Slet det her for hukommelsen. TV-tid. Så ser man, hvilke programmer, der kommer hvornår. Mail siger sig selv. Kamera siger sig selv. YouTube. Så det bruger jeg, hvis jeg skal høre en sang, som jeg ikke har i min playliste. Så går jeg på YouTube. Fotos. Tjekker billeder. Facebook. Tjekker den. Safari. Det bruger jeg meget. Til at tjekke lektio. Og Instagram, det ved I vel er. Anden mappe. Der har jeg byværet, DMI. Og telefon. Jeg tjekker om morgenen, om det er varmt nok til at have miniskørt på. Ej, det gør jeg ikke. Ser, hvor mange grader der er, når jeg synes, at det vil jeg vide. Telefon, fordi jeg gerne vil ringe. Og noter, der skriver jeg sangen ind, som I kan se her. Det kunne I slet ikke se, fordi at den er helt god. Der kan I måske se, der skriver jeg alle sangen ned, som jeg godt kan lide, som jeg skal huske. Og andre ting, så har jeg ur, fordi jeg skal op, og kalender, og kontakt, og det siger jeg sig selv. Og her har jeg så musik, fordi at det er vigtigt. Mapperne her, de hedder faktisk ikke andet, end at der er nogle hjerter. Og det er også tilfældigt. Noget af det er der lidt ordentligt, men ja. I første mappe, der har jeg gamecenter og påmindelser, fordi at det kan jeg ikke slette. Og så har jeg en lommelygte. Det har jeg været ude for at skulle bruge, så derfor sletter jeg den ikke. Det er tit. Hvor lyset er gået, eller eller andet, så skal jeg bruge den. Så nu er den der. Radio play. Bruger den aldrig. Det er sådan, man kører radio. Og en LOC-app. Fordi at jeg kunne godt lide LOC, og jeg skulle se, hvad det var. Men den er jeg aldrig inde på. Og Snapchat bruger jeg hver dag. Snapchat, der tager du et billede med din iPhone, hvor du ser tosset ud. Og så skriver du, jeg kan godt lide bøffer. Og så kan du vælge antal sekunder, din ven må se det. Ja. Det næste mappe, der har jeg emoji free. Det er, så man kan sende smileys, når man sms'er sådan en. Fordi at, ja, sådan en smiley kan man åbenbart ikke lave ellers. Så har jeg Heytel. Heytel, det er, hvor man kan ligesom lægge en besked
til på en telefonsvarer, så kan du sige et eller andet, hej, du ser godt ud, og sende det til andre, der har hated. Bruger det aldrig. Helium light. Det er længe siden, jeg brugte det. Jeg tror nok, det var sådan noget, hvor man kunne optage sig selv. Og så snakker man, som om man har heliumstemme. SMS faces. SMS rage faces. Det er alle de der memes der. Så kan man trykke... Så er der sådan et emne, som hedder angry og disgusted og recently used. Og den har vi lige trykket på. Og så kan man sende... Ej, jeg håber virkelig, I kan se. Så kan man sende sådan nogle små memes til hinanden. Sådan noget... Why you not study? Og gay, hvis de vil den lige har sendt billedet af en lækker fyr. Ja, den bruger jeg aldrig. Oversæt bruger jeg heller ikke. Jeg skal til Tyskland om en uge. Det kommer nok til at bruge den. Frame Magic og Insta et eller andet free. Til Instagram bruger jeg aldrig. Den næste jeg har, der har jeg Drink Games. Fordi når man er fuld, så glemmer man alkoholspil. Så den pis god at have. Har jeg Messenger på en gang imellem. Teoriprøve og trafiktesten bruger jeg ikke, har bestået. Blogger. Kan være, jeg kommer til at bruge nummer nu. Skype bruger jeg ikke. Passbook. Aner ikke, hvad der er. E-box bruger jeg ikke. Rejseplanen, fordi jeg er en røv til at finde rundt. Den næste, det er altså nogle træning, kalorier til at shape up. Sådan en aftensmad for studerende, hvis man mangler inspiration. Runkeeper og App Store. Det havde de fleste at være. Ligesom mit... Ej, hvor mit hår ligger. Nå. Den næste, der har jeg Big Daylight. Og den bruger jeg faktisk rigtig meget. Det er sådan en, hvor man skriver en dato. Og så skriver man, hvad der skal ske. Og så tæller den ned hver dag. For eksempel har jeg skrevet Golden Sands. Og så er der... 114 dage tilbage, det er pis smart. Jeg brugte den også, da jeg holdt 18 år, og da jeg var i Tyrkiet sidste år. Afbudsrejser, den kigger jeg en gang imellem på. Kan man se, om der er nogle nice rejser. E-tilbudsavis, det er lidt pinligt. Det er, hvis jeg skal købe Bacardi Breeze eller Smirnoff Ice. Skal jeg sende det tilbud nogle steder, fordi fucking dyre. Ja, det er faktisk det eneste, jeg bruger den til. Endnu en tv-tid, fordi jeg tosser med tv. Mobilbank bruger jeg ikke. Kino bruger jeg i gang imellem, hvis nu man lige blev fristet. Klik og taxi. Pisse smart app. Hvis man ikke aner, hvor i verden man er, og folk er for stive til at fortælle en adressen, så lokaliserer den der, og så sender den en taxa. Det har jeg brugt lidt på gangen. Så er der vejret og skyscanner. Skyscanner, det er vist også noget rejse noget. Den næste mappe, der er iTunes. Så har jeg Viber. Viber, det er, hvor du kan ringe gratis og sms'e gratis, men det kræver, at man har internet. Jeg bruger det, når jeg er ude at rejse. For eksempel, da jeg var i Tyrkiet, brugte jeg sindssygt mange penge på opkald og sådan noget til min mor. Og så downloadede vi det her, så hvis nettet var stærkt, så kunne man snakke sådan over. Memoer, det er bare noget, der er der. Videoer bruger jeg aldrig, heller ikke værdipapirer eller kompas. Lommeregner bruger jeg, fordi jeg er en røv til matematik, og indstillinger og kort, det fordi jeg ikke kan finde rundt, og fordi indstillinger, det er ok. Så er der snedet sig en bladkiosk ind, jeg aner ikke, hvad det er. Så en masse træningsapps og mobile fitness. Og den sidste, Never have I ever lied. Det var 4. 1, 2, 3. 4 apps. Hvor man kan lege. Det bruger jeg, når jeg ikke kan finde på spørgsmål. Altså ikke alene, vel? Men for eksempel, da jeg var i faktisk ladeplads med min veninde Celine. Der vidste vi ikke, hvad vi skulle lave. Og løb tør for spørgsmål. Og så var den app pisse smart at have. Eller de 4. Hvor vi sagde, jeg har aldrig. Just Eat har ikke brugt. Dublin, det er, hvor man kan tage billeder, og så kan man stå sådan
over for hinanden, og så ser det sjovt ud. Og galgespil, det bruger det ikke. Så det var min tille, og jeg har intet cover til den. Det burde jeg, fordi jeg har det med at smadre den. Men jeg er nær i røv. Ja. Ha' en pisse fed lang fredag, og vi ses.